I den her video, der skal det handle om at lave en syet aflukning, der matcher det her usynlige opslag. Jeg har endnu ikke en video klar med det usynlige opslag, men hold øje med min playliste dobbeltstrik. På et tidspunkt, der kommer den. For at sætte op til den her, så skal vi bruge ekstra strikkepinde. Fordi det er så korte stykke, så jeg valgt ikke at sætte wire på. En saks. Og en god stumt nål. Det betyder altså en nål, der ikke er spids. Den skal jo være så tyk, så øjet passer til garnet. Det første vi gør, det er, at vi deler, sådan så at vi har de lyse gule på en pind, og de mørke på den anden. Og det er bare derudad. Sådan der. Nu er de fordelt på to pinde. Jeg kan se, at jeg har fået noget med der ikke skal med. Og man kan se, at dobbeltstrikken den er hele hul indeni. Jeg skal sy med den gule. Og det betyder altså, at den lyse gule, den jeg har forrest her. Det betyder, at jeg er nødt til at strikke en vrangpind med den mørke gule, inden vi går i gang. Og det er jo bare helt almindelig vrang. Du kender godt masken, hvis du i forvejen er i gang med dobbeltstrik. Hvis ikke, så er det her ikke noget, du skal begive dig at kaste med. Når jeg har strikket pinden ud med den mørke gule, så bryder jeg garnet, så jeg har en passende ende at hæfte med. Jeg skal sy for den her ende af, så det betyder, at hvis jeg har sat strømpepinden på, kunne jeg bare gå i gang med at strikke. Det har jeg ikke, så jeg må lige føre maskerne over på en ny pind. Sådan der, så har jeg sat op, og for god pædagogisk ordens skyld, så har jeg lavet den bagerste pind blive på den blå, og den forreste pind er nu på den pinke. Jeg skal sy sammen med åbne maskesting, det der på engelsk hedder grafting. Og man har en tommelfingerregel, der siger, at garnet det skal være 4 gange den længde, man skal sy. Så jeg siger lige 1, 2, 3, 4. Sådan der. Og så lige lidt ekstra for en sikkerheds skyld. Ikke? Sådan der. Så skal jeg lige klippe. Så. Væk med garnnøglet, væk med saksen. Og tråder jeg lige nålen her. Sådan der. Godt. Jeg skal nu skiftevis sy i maskerne fra den forreste pind, og dem kalder jeg ret. Og i maskerne fra den bagerste pind, dem kalder jeg vrang. Jeg kalder dem her ret, for jeg kan se retsiden, når jeg har den ind imod mig. Og jeg kalder dem her vrang, fordi det er vrangsiden, jeg kan se, når jeg har det ind imod mig. Men allerførst skal der sættes op. Garnet kommer her fra den forreste pind. Derfor skal jeg sy i den bagerste først. Og jeg syr gennem den forreste maske, som om jeg skulle strikke den ret og syr bare lige igennem. Sådan der. Og lad masken blive på. Så syr jeg igennem den forreste maske her, som om jeg ville strikke den vrang. Sådan der. Nu er der sat op. Fra nu af, der kommer der 4 trin, der skal gentages. Sådan der. Ind i bagerste maske, som jeg vil strikke den vrang, og tage den af. Ind i næste maske, som om jeg vil strikke den ret. Lad den blive på og sy igennem. Det her, det er grunden til, hvorfor at nålen den skal være stump, altså uden spids. For så kommer du ikke til at sy ind i dit garn så let. Gennem forreste maske, som om du vil strikke den ret. Ret og smid. Ind igennem den næste, som om du vil strikke den vrang, og lad den blive på. Og nu på de næste masker, siger jeg det i den ramse, der gør, at jeg kan huske det. Måske kan du huske det på den her måde, eller så se flere videoer fra forskellige og se, hvad der passer dig bedst. Vrang og smid. Ret og blive.
skal lige have garnet heroppe og lægge ovenpå. Stram lidt til, men ikke meget. Ret og smid. Vrang og bliv. Jeg tager en til. Vrang og smid. Ret og bliv. På den bagerste pind, vrangpinden, der starter man med vrang. På den forreste pind, retpinden, der starter man med ret. Ret og smid. Nej. Ret og smid. Vrang og bliv. Og sådan fortsætter du, til du har to masker tilbage på pinden. Nu har du to masker tilbage på pinden, og du søger ind i den bagerste, vrang og smid, og ind i den forreste, ret og smid. Og så kan du stramme til. Du kan stramme til. Og så kan du hæfte dine ender. Og du kan se her, at du har en aflukning, der matcher det usynlige opslag. Når du skal strikke en pind mere af den gule, så er det fordi, at alt det, du har syet nu, det er alt det, der ligger heroppe. Altså en hel maske. Du har syet med et åbent maskestæng. Når jeg skal hæfte her, så går jeg ind bag i her. Og så afhængig af, hvad det skal være, så hæfter jeg bare ned herinde i mit dobbeltstrik. Det her det er en strikkeprøve, så hæfter jeg jo ikke super godt, så gør jeg bare sådan her. Og syr den væk. Strammer lidt mere til, end jeg faktisk skal. Klipper tæt på. Så strækker jeg lige ud i det, for så forsvinder den nemlig ind i. Og det samme gør jeg med den her. Så har jeg en maske, der ligger herunder, en løs af maske. En kantmaske, der er blevet lidt løs. Og der må jeg lige ind og hive lidt i det forskellige, for at finde ud af, hvor kommer den fra, og få den strammet til. Det var den usynlige syd aflukning. Jeg har brugt en nål fra Haya Haya, der i Danmark forhandles af yarnlovers.dk, tror jeg, webbutikken hedder. Jeg har fået min for strik og mere i Sverige. Ha' det rigtig godt. Vi ses. Rigtig god strikkelyst.